Hej folkens, så er Plays Minecraft her, og også kan som så til her min sommer video like episode 28, og vi nærmer os til 30. De første skulle bare, jeg skulle bare lige have coveret af. Det er en lille pæn iPad. Den er lidt flad, meget let. Let som en fjer. Ja, den faktisk er let som en fjer. Ja, folkens. Jeg ser bare lidt Minecraft-ekspedition. Det er stadig den 1. august. Så er cirka 10 dage til vi startede skole. 1, 2, 1, 2. Ej, så sygt sko. Og nej, min lille søster har ikke fået nogen ny iPad. Det var kun mig. Jeg sidder stadig optaget live fra min nye iPad. Igen, jeg har optaget nogle par videoer. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Jeg kan sidde og bare joke. Nej, det er ikke Sars YouTube-blog, det her. Det er min sommerblog, Det er episode 28. Jeg sidder bare på noget. Og den her episode, der skal vi bare lade Red Up Team. Faktisk, i den her episode, skal vi tale lidt. Og hvordan jeg blev spider. Jeg tror, det var startet en dag i maj måned. Min lille søster kom hjem og sagde, at hun gerne ville starte til spider. Så vil jeg også gerne starte til spider. Nej, jeg har ikke fundet noget spider-navn nu, det har jeg ikke. Jeg har også fået min klæde, min tørklæde. Det ligger nede, når jeg har fået en uniform, som er alt for stor til mig. Og så er de første 4 dage gik rigtig godt, og så tog mit valg og sagde, jeg vil gerne starte til det. Og så i dag, ja, der har jeg et uniform med tørklæde. Og lige efter her, så skal min veninde Ida, altså den jeg har gået og talt om de sidste par episoder, hun skal starte til det efter sommerferien. Og jeg skal sove med hende i morgen, og det glæder jeg mig rigtig meget til, fordi det er rigtig lang tid. Men vi snapper ret meget på Snapchat, og hun har også skrevet mig på Facebook, og det er dejligt. Hun er på alle de der sociale medier, jeg har. Hun er på Facebook, hun er på Instagram, hun er på Viber, og hun er på Skype. Hun er på alle de 4 af dem, jeg er på. Men jeg har ikke downloadet Viber. Jeg har ikke downloadet Viber på den her endnu. Det er sjovt. Og jeg elsker simpelthen bare optage. Nå ja, jeg kan ikke engang huske, hvad min video er nævnt i, hvordan jeg begyndte at optage vlogs. Det gjorde jeg faktisk hjemme hos min mormor. Men det er juni. En dag i juni, så opdagede jeg faktisk til kunne det ikke være sjovt at optage nogle sommervlogs? Problemet med det. Og jeg faktisk synes, det har været rigtig sjovt. Og jeg lavede noget til episode 28. Woohoo! Jeg har ikke engang, hvor mange videoer jeg har lavet. Det ved jeg ikke engang. Jamen, jeg tror, vi skal til. Ja.
så har du det. Og i dag, der har jeg en iPad Air, det er min ven, der bliver stjålet. Hvis I kan følge med i episode 18 af min single let's play, så fortæller jeg det der. Ja, så fortæller jeg det lige der. Nu tror jeg, vi skal til at sige bye-bye, folk. Nu tror jeg, min iPad, fordi den ikke sin cover på. Ja. Så jeg skal til at sige, see ya, og bye-bye, folkens. Ses.